Nu skal vi have aftensmad efter en lang dag, så det bliver godt. Vi er meget trætte. Ja. I dag der skal vi have en lækker sandwich, som Jackson har lavet, og den kommer lige om lidt. Og vi har fået mere mayonnaise. Vi elsker mayo. Nam og nam. Og Maja, hun glæder sig rigtig meget. Hver dag så kommer Jackson, vores kok, op og præsenterer både frokosten og aftensmaden. Så vi venter på, at han kommer, så vi kan komme i gang med at spise. Yay! Okay, so today we have delicious dinner, like you see, and today we have a little story about Mama Camilla. Okay, so Den er mega god. 10 ud af 10. Så er der pickles. Nu smager jeg altså. 10 ud af 10.